Jeg hedder Christina, og jeg er ansat som CEO her hos NRJ. Vi producerer køleløsninger til server og datarum, både som komplette og enkeltstående løsninger til at understøtte infrastrukturen. Kommunikationen mellem NRJ og Little Beacon har fra starten af forløbet faktisk været meget glidningsfrit, hvis man kan sige det sådan. Little Beacon har fra start af forstået vigtigheden i fleksibiliteten i de systemer, som vi skal have integreret. Sådan. Little Beacon spiller faktisk en stor rolle i hele den her digitaliseringsrejse, som NRJ er på. Vi er gået fra, hvor det har været meget personorienteret, hvor folk skal huske, hvor alt har været, og mundtlig kommunikation og papirsform, til at vi går over og bliver mere digitaliseret, så der er en direkte koordinering iblandt afdelinger, som gør, at vi faktisk kan følge op og løfte til vores strategi, som omhandler at skal bygge lokale fabrikker, som kræver, at man er digitaliseret. Jeg vil helt klart anbefale Little Beacon, hvis man har behov for at få noget agilitet og noget fleksibilitet i ens lagersystem, så er Little Beacon rigtig hurtig til at forstå og eksekvere på de tanker og idéer, som vi får undervejs. Så det vil jeg helt klart anbefale.